start. Ja, så har vi lige haft City onsdag, og vi er i kamp så vej for Rådhuset, som er politisk ordfører for Socialdemokraterne. Og så vil vi bare gerne lige spørge nu som afslutning for debatten, hvordan kan man sådan reelt som DSU'er få indflydelse på, hvad der så kommer til at ske inden for Rådhuset? Jamen lige nu der er vi faktisk gået i gang med en proces, som skal føre til et valgprogram til kommunalvalget 2013. Der har alle socialdemokrater i København, og specielt også DSU'erne i København, mulighed for at komme med nogle indspark, komme med nogle idéer, være med i nogle arbejdsgrupper og gøre sin indflydelse gældende. Det er en unik mulighed, som man skal gribe, og jeg tror også, at partiet har behov for, at DSU'er også kommer med indspark til det kommende valgprogram. Så det er noget konkret, man kan søge på. Så det er bare at tage sine idéer, og så melde sig i en arbejdsgruppe? Ja, altså der er havmuligheder, hvis du har nogle specielle kompetencer, eller specielt et område, som du virkelig brænder for, så har du nu mulighed for at søge indflydelse og være med til at skrive nogle af de dele, som vi skal gå til valg på i november 2013. Jamen tak. Selv tak.